Hej! Hej, hej! Solo! Go for skud! Watch back! Jeg laver lige en faglig salto! He's armed and dangerous! Og jeg var rundt lige på stedet! Og jeg tror, jeg får bredt min hofteben. We're taking him out now! Så lapper. Hør mig. Jeg tror, jeg har blodnæs nu. Jeg tror, jeg har blodnæs. Har jeg blodnæs? Nej. Stay down, motherfucker! Stay down, fucker! Stay down! Stay down! Der er smager, det er hver tid. Læg op! Lav flyt! Benjamin sparker lige sig selv på hånden. Og han vælger ind i skiltet. Nej, jeg har ikke lyst til dig, Christian, fordi lige nu bliver meget stram. Christians numse er stram. Vi demonstrerer en teori. Jeg kan ikke lave koldfælde, når man er fuld. Det gør man godt. Christian vil vise, at man godt kan lave koldbøn, når man er fuld. Tilbage til Benjamin. Nu kommer svanen. Nu kommer svanen. Kom der. Vi skulle få ikke af, men jeg blev på. Benjamin, tag den sko ud af munden. Nej, det vil jeg i hvert fald ikke, fordi det minder meget om kondom. Benjamins sko minder meget om kondom. Du må ikke lide meget, så smager jeg smager fuldstændig. Hey, Benjamin, prøv at komme her. Benjamin, prøv at komme her. Jeg går til luftpumpen. Den ikke falder af i numsen af mig selv. For jeg kan godt lide at sparke mig selv i numsen. Hej. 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 Hej, hej, karaoke. Du slukkede den, Benjamin. Karaoke. Benjamin, det er ikke karaoke, det er en luftpumpe. Jeg er en lille bitte hamster. Benjamin står og synger i et luftanlæg. Jeg er... Nej, jeg er en hamster. Benjamin synger en hamster. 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 Jeg er nødt til at flytte mig lidt, han går ind i mig. Nej. Benjamin, hvad står der på din t-shirt? Prøv at se her. Kan man også se det der? Ja, Benjamin, lad være slå dig selv. Benjamin. Benjamin, lad være. Benja. Kasper. Undskyld lige sekunder, Jonas. Kasper, hvor er din kæreste? Katrine? Ja, Det ved jeg sgu ikke. hun er blevet væk. Kan du ikke finde hende? Jeg leder. Hun er der. Jagten på Katrine. Hej, Katrine. Christian, lav noget sjovt. Christian, noget sjovt. Christian, suger pumpen. Benjamin kysser lige Christian. Benjamin, gå væk! Benjamin, gå væk! Benjamin følger efter mig for hvert skridt, jeg tager. Benjamin er en zombie, som slår sig selv. Og Christian er faldet. Christian er faldet! Christian er faldet! Bunker på Christian! Medic! We have a medic here! Den er okay! Den er okay! Den er okay! Den er okay! Undskyld, jeg tabte jer fucking. Så er vi Christian! Jeg kan man dyrt! I want! Så er vi Bennebus. I can take that up or down. Where's the problem? Vil du godt lave øllebrød som mig? Ja, det vil jeg gerne, Benja. Jeg har lyst til øllebrød. Hold da på dig, smag med chipaj på. Christian slog lige Benjamin. Benjamin slog lige igen. Kan få et slagsmål? Kom gutter, slagsmål. Benjamin nikker nu Christians maveskaller. Christian går til modgreb. Din mor dør. Det er jydemor albino. Jeg tror min mor. Det ser ud til, at albinoen er blevet lagt i lås. Jeg
Jeg svarer, jeg er 4 på stribe, du kan. Benjamin har 4 på stribe. Jeg er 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 4 på stribe. Ej, kom nu ordentligt i gang, ellers kommer jeg kraftigt min, når jeg går med. Jeg er 4 på stribe, du har ikke helvede. Jeg skal du med til at slås? Katrine vil ikke være med til at slås. Katrine, gider du holde her, Katrine? Katrine, kom med! Nej, jeg er 4 på stribe. Camilla, det kom fra dig, kom med! Kom med, slagsmål, Camilla! Camilla, kom med! Så er der slagsmål! Jeg har 4 på stribe, jeg har vundet. Anders! Kom og vær med! Kom her, Anders! Anders tør ikke. Jeg er 4 på stribe. Jeg har vundet. Lad være. Lad være, jeg har vundet. Nu hopper jeg med. Au, min næse er øm. Au. Au, det går ondt. Lad være. Lad være. Au, jeg tror, jeg har hul i næsen. Jeg kan sgu lidt om bunke. Benjamin løber ind i benzinstanderen. Benjamin hoster på benzinstanderen. Kom igen med lille løb, men hun overrasker mig lige. Dem der ikke kan se det, så det er Anders, der sidder der. Hej Anders. Hvordan går det? Anders, hvem er død? Anders ved ikke, hvem der er død. Anders, hvorfor er du så social i dag? Vil du ikke med at lege? Anders, vil du kysse? Nej, tak. Anders har ikke lyst til. Kom Benjamin! Kom Benjamin! Benjamin, kom her! Benjamin! Benjamin! Benjamin, kom her! Kom her, Benja! Kom her, Benja! Kom her! Kom! Christian, start pumpen! Kom her! Kom Benja! Men du bløder ikke fra din næse, Benja. Jeg tror, jeg er bedre for min næse. Så skal du. Benja, du bløder ikke fra din næse. Jo, minimum 100 liter. Jeg har lige ved at få en hånd i hovedet. Ej, hvor er jeg fuld. Det er rigtigt, Benjamin. Prøv at se her. Benjamin lige hoppet ind i en hæk. Så skal du. Jeg har et close-up interview. Hvordan var det, Benjamin? Jeg tror, den går efter endetarmen. Den går efter endetarmen. Det er typisk nogle buske. Og nu vil jeg også hoppe. Jeg tror, jeg har Christian, film på busken. Så hopper jeg. Slemme busk. Fik den ikke også efter strom? Jeg tror, den går efter strom. Lad min numse være, Benjamin.